den, der har tjek på alt det der. Det er sgu da en som farmand her, teori. Jo, men jeg prøvede den alt. Kækket ud af byen, tog til USA. En US girl trak mig ind på flyets toilet, som en bivudvind og stønder. Silden havde faxet og flyet af til veninder, der var klar, da jeg stod af. En feriefløb, ja tak, jeg vælger selv, så jeg stak af. Men uden held, for den cap jeg fik, havde kvindelig chauffør. Hun låste og stønnede, som nu kvinder gør, hun sagde. Det trip tog jeg til Hawaii, hvor pigerne har skørter med mere end svej. Store neder og op i træerne, og så kan de massere med det skumaterne. Masser af tricks, jeg ikke kender. Det var lige mig, så jeg gjorde mig venner med en, der så ud som ekspert i dele. Hun viskede i øret, mens jeg lavede det hele.